Fra den 16. til den 22. juni var der Wood Sculpture Festival på Havnekajen ved Sønderborg Slot. 10 internationale kunstnere er samlet, hvor de hver især udskærer deres kunstværk i træ, som hver især har et budskab at fortælle. Det, der sker herude på pladsen, det er noget, der foregår i et samarbejde mellem Sønderborg Kommune og så en privat fond. Vi har en kartotek, kan man næsten sige, over en 300 kunstnere, og når vi så skal planlægge det her allerede i oktober og november, så sender vi invitationer ud til hele verden, og så kommer de tilbage med og bede om at være med. I'm very honored for this. I can be here. I'm second time here. Yeah, and really I love it. Jeg har i år fået 93 ansøgere, og de ansøgere, de har så skulle forholde sig til, hvornår arrangementet foregår, og en hel masse andre ting, som har noget at gøre med de forpligtelser, vi har til arrangementet. I was finished at high school, Ruskarving, and Academy of Fine Arts Sculpture Atelier. I have more than maybe 70 simple. I'm interested to get out art from my childhood. Tema i år, det er jo FN's 17 verdensmål. Det handler rigtig meget om bæredygtighed, ren vand og afskaffe fattigdom osv. osv. Inspiration is Bible, the first man and the first woman from the Eden. My sculpture, the title is Together, and it's a little bit, I say every time, abstract interpretation of the theme, because the people like to see more recognized shape, and when you say together, some people understand people which holding together something, but my sculpture, it's how you can see, it's four pieces which is turned in every side of the world, north, east, west, south. It's the composition is in the column, because the column is very stable shape, and this means we should work together. When we work together, we have a good result of this, because only one person can do almost nothing. This art, I was a model for this artwork. I was created directly for this symposium, 8 Wood Sculpture Symposium in Zontenborn. I was made a mirror that I use, this skin of body of wood, and it is their children's or world nations the next time. Vi er vel en 6-7 stykker fordelt på fondens medlemmer, en fra kommunen og mig for eksempel, og så har vi 2 kunstnere til at hjælpe os med udvælgelsen, altså et par kunstnere, som er gode til at gøre os opmærksom på, at der er nogle ting, vi skal holde øje med, når vi udvælger kunstnere. All the organizers very kind, you have a good support, and all this kind of professional support is very important for the artist. And when we go at home, for me, especially from here, I will go really very happy, because I'm happy with the work here, how it's organized, how it happens, and the wood, the machine, all it's very professional. Det er sådan, at de skulpturer, der nu bliver færdige, de bliver høvet færdige på lørdag, der vi afslutter vi med en finansiering, som det hedder, og så bliver skulpturen i første omgang samlet ude på en ejendom herude på Kær Vestermark. Og så i løbet af efteråret, der skal de så sættes på nogle sokler, og så skal de anbringes i 2-3 steder ude på Kær Vestermark området. This is a process which is without ending or start or beginning. This is coming from one to the next one, when you start with one work, after it's coming 100 ideas what you can do after this work, and it's not a question to say I start yesterday or something like that. It's a question of a long time. Der er også mulighed for selv at udfordre ens egne kunstneriske evner og selv skabe noget kunst i træ. Vi har for 4 år det første mal von diesem Festival gehört und haben gefragt, ob es die Möglichkeit gibt, zusammenzuarbeiten mit diesem Festival, und die Organisatoren von diesem Festival haben sich total gefreut, und seit 2 Jahren sind wir hier immer mit dabei und zeigen, was wir in der Schule machen. Praktisch den Anfang der Holzbildhauerei
und dort drüben sieht man die Profis in der Holzbildhauerei. Wir haben super viele Meister in unserer Schule und die bringen uns alles bei, was man wissen muss, um es danach auch selber anzuwenden. Das ist eine gute Schule dafür. Hier in dem Zelt kann man sehen, wie zwei Schüler schnitzen an ganz normalen Aufgaben, wie sie gerade in der Schule machen. Und man kann hier an diesem Kindertisch Motive schnitzen, die mit diesen Nachhaltigkeitsideen der UN zu tun haben. Da gibt es diese Motive und die Kinder können hier Tafeln schnitzen und diese ganzen Tafeln werden nachher zu einer großen Wandinstallation zusammengefasst und bleiben in Sønderborg. A nice possibility for every artist. Der er også mulighed for at tage en pause og nyde en kop kaffe og kage i et af teltene og samtidig støtte SOS Børnebyerne med et bidrag. Det vi har herinde, det er så vores SOS-afdeling, hvor vi sælger ting og sager, og vi fortæller gerne om SOS. Der er nogle plancher oppe, som fortæller lidt om det arbejde, der bliver gjort ude i verden. Og i år, der har vi så med Etiopien at gøre, og det er det land, vi støtter nu. Vores anden opgave her, lige her på pladsen, er også, at vi sørger for, at folk får frokost, og der hele tiden er kaffe og kage. Der har vi simpelthen nogle frivillige damer, der bærer til os for at støtte SOS Børnebyerne, og det er vi rigtig glade for. Alt, hvad vi sælger eller får penge ind, det går alt sammen til børnelandsbyer rundt omkring. Hvis I så ser herhenne på skiltet der, så har vi også lånt møbler ud fra Hørup Genbrug, og dem sælger vi, og vi får også 25% af hvad de koster. Så alt sammen er til SOS Børnebyerne.